og velkommen til sporten. Aftens første nyhed omhandler den snu ræv Steve Bruce, der har hentet ny bomber til Aston Villa. Bomberen Mathias Kofod er kendt for at score mange basser. Sidste sæson garnede han 48 gange for mål CS6, hvilket må siges at være en god scorer. I denne sæson har Aston Villas forsvar været som en hulleost, men en jernmand i forsvaret eller en klatremis i målet er ikke blevet prioriteret, hvilket må siges at være en mærkelig disposition fra betonlæbelignende Steve Bruce. Vi stiller nu om til vores reporter, der har fanget den dødbringende angriber Mathias Kofod. Jeg står her med missen fra Mov, Mathias Kofod, der har haft en fremragende sæson fra Mov. Han er nu skiftet til Aston Villa, og jeg vil spørge ham lidt ind til, hvad han synes om det. Og Mathias Kofod, Aston Villa, hvordan har du med det? Jeg har det sygt fedt, bro. Sygt fedt. Sygt godt. Du har jo, man kan sige, du har været rigtig farlig. Du har nærmest været voldtægtsmand foran målet. Tror du kan fortsætte det i en bedre liga? Klart, jeg har store forventninger til mig selv selvfølgelig. Jeg tror det bliver nemt, i og med at jeg har jo spillet så mange gode kampe de sidste lang stykke tid, så jeg går ud fra, at jeg kan bombe rigtig meget. Du er jo kendt for at sende forsvarsspillerne ud efter pølser. Simpelthen sende dem ud på diverse ruter, og ja. Målmand han ryger på skovtur. Ekstremt. Du tror ikke, at mediepresset der i Aston Villa, det vil tynge dig og gøre dig dårlig? Overhovedet ikke, bro. Det bliver ekstremt nemt. Jeg tror ikke, der er så meget at sige til, det bliver nemt for mig at komme op og spille mod de lidt større drenge. Det bliver bare nemt. Selvfølgelig, bro. Der er jo allerede i medierne snak om Ballon d'Or. Er det noget, du har overvejet, du går efter? Altså, i mit hoved, så kan Messi ikke noget, og Ronaldo, de kan ikke noget i forhold til mig. Okay. Så det bliver ekstremt nemt, bro. Jeg vinder selvfølgelig med at vinde Ballon d'Or mere end en gang. Selvfølgelig, Aston Villa, det bliver nemt, bro. Du er jo kendt for at være et ordentligt brød. Du spiller meget på fysikken. Du har jo ingen teknik sammenlignet med Messi og Ronaldo. Hvordan forholder du dig til det? Jeg er ikke enig, bro. Jeg er ikke enig. Folk de siger til mig, bro, du har ikke teknik. Du har ikke det, der skal til. Okay. Det er løgn. Det viser her, jeg kommer til Aston Villa. Jeg viser, jeg har teknik. Jeg viser, jeg har hurtighed. Jeg viser, jeg har styrke. Det er mig, der vil det her. Det bliver nemt, altså. De kommer til at se det, bro. Det gør de kommer til at se det. Tak. Så det. Vi siger tak til missen fra Mov. Som jeg gør, skal vi op og have en bajer oppe i baren? Selvfølgelig. Tak. Tak til reporteren og bombermissen fra Mov. Det var alt for sporten i denne omgang.